Velkommen til, folkens. Oh my god, and we have teammates, yay. Det her, det ser sejt ud, og vi har teammates. Vi har en høne, og vi har en høne. Jeg skal have tingene. Hvis ikke I ved, hvor man spiller spillet, så går det tilbage og se den anden video for helvede. Jeg ser vores første video, der forklarer vi. Jeg får se den her først, fucking noobs. Så forklarer vi. Oh my god. Hvad er det her for noget? Jeg fik noget jern. Vi har en guldgenerator, som er broken, og en diamantgenerator, som er broken. Er de altid sådan? Eller er der også nogen, hvor der er sådan... Det ved jeg sgu ikke. Okay, så vi skal ind til midten, kan jeg sige. Vores æg er her. Hvorfor er det her? Lige ud til alting. You cannot destroy your own team. Nej, det havde jeg heller ikke tænkt mig at ødelægge vores eget æg. Det er derovre, der er midten, ikke? Nej, det er derovre, jo, der er midten. Ja, det er midten. Hvor er ham der, vi bejer hos? Han er helt herovre, selvfølgelig er han det. Jeg er begyndt at bygge. Fint. Det er godt. I would fucking just build all of this fucking way just to... Oh god, ham den røde derovre, han er altså længere end dig, Christian. Han er jo ikke rød, for det er os, der er rød. Jamen, han har altså en rød skin. Elmo. Okay, så... Folker! Der er en, der har rendt rundt og opgraderet vores jern. Ja, han er så blevet... Vi skal altså ud og have fat i det der diamant. Udvalgt til præsident i han de militærede stater. Ja. Okay, spændende. Det havde jeg ikke... har jeg ikke hørt noget om. Jamen, det er sådan, man bliver præsident, jo. Donald Trump, han spillede virkelig meget Egg Wars. Okay. Men han er jo så heller ikke blevet præsident. Nå nej, det vidste jeg bare. Hvad laver de derovre? Så grøn prøver på at komme hen til blå, men blå... okay. Så... Det mener jeg kraftedeme mig ikke. Du får tæv nu. Det mener du bare ikke. Stille. Okay, så det ene blå, eller blås hold, så ægget udlagt. Før jeg går over her, så gerne vil have mig et våben. Thank you, my friend! Nå, siden jeg er den eneste, der gider, så må jeg jo sætte den op på vores æg. Det kan godt være, det ikke er særlig stærkt, men det er i hvert fald bedre end ingenting, jo. En af vores holdkammerater begik lige selvmord. Nå, vi ved da, hvem der ikke får bedste teammate award. Nå, men jeg har guld og diamant nu i hvert fald. Hvis du så gad vende tilbage, altså, sgu nok. Det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, hvor meget diamant den skal bruge. 5. 5, jeg har kun 2. Det er jo så ikke godt nok. Nej, jeg ved det godt. I know. Men jeg har nu 2 stykker guld. Er du stolt af mig nu, mor? Ja, nu har jeg 4 diamanter. Jeg har også 6 guld også. Skal jeg 5? Hvad laver folk helt deroppe? Prøv lige at se dem. Jamen folker. I don't know. Prøv lige at se, hvor højt op de er. Nu har jeg også 2 diamanter. Godt, kan jeg også være cool now? Ja, jeg har 5 nu. Godt, så gider du så ikke godt gå over med dem. Nå, jeg går over og starter vores generator. Hvis jeg lige beder, er det rette pænt. Jo, jeg går over og starter vores generator. Så vi skal faktisk bare ud og ødelægge gult æg, og så skal vi bare have smadret blåt og grønt hold. Som er helt deroppe på den der mærkelige statue. Helt deroppe i toppen i luften deroppe. Det fint. I would punch 100 guys just to fucking... Stop nu, Christian. Sorry. Men der er en... NEJ! Team Tom er folker! Okay, så vores... Ej, nu kommer der flere! Skuldgenerator er tændt nu, og vores diamantgenerator er tændt nu. Cool, jeg bliver fucked nu. Okay, du bliver fucked nu. Okay, spændende. Very, very, very interesting. Nå, det er faktisk flee! Goodbye, losers! Nu køber jeg... Der kommer nogen! What? No! Jeg kan ikke løbe! Jeg har ikke mad nok til at kunne løbe! Og selvfølgelig, vores team er fucking idioter. Nå, men... Det var så selvfølgelig en for gul, som kan respawn. Ja. Men jeg dræbte ham. Right, men vi har jo ting, så... Ja, så jeg køber en... Anyway, hvor er diamantgenerationen? Jeg skal bare bruge en diamant. Den er helt oppe i toppen. Boom, akkurat der. Så nu spiller vi altså det, der hedder overlevelsesgame.
Det er lidt ligesom survival games, bortset fra, at man skal overleve. Ja. Men jeg kan godt lide, det her det er nærmest fuldstændig modsat af runden før, hvor vi var sådan... Nu det her, det er sådan en rigtig underdog-runde. Ja, altså, hvor vi fuldstændig... Så kan man se, hvordan det er, at ikke klarer sig særlig godt. Ja. Der er ikke nogen, der har lyst vores guldgenerator er level 2 nu. I would like to get diamonds. I really want a bow. Jamen, jeg har 3 diamanter, så dem kan du i hvert fald få. Så bliver jeg faktisk næsten nok. Hvis jeg bare kan få en bue, ikke altså? Det kunne være dejligt. Fordi så kommer de løbende. Nu skal vi nok dræbe jer. Yellow, hvor er de egentlig hen, hvor deres base? Er det det derovre? Eller er det helt derovre? Det må være helt derovre, eller sådan noget shit. Goddammit. Mit navn er... Something. Erik. Erik? Ja, okay. Jeg ved ikke lige, hvad der er med min fascination af navnet Erik. Ja, du bliver bare ved med at snakke om Erik. Hele tiden. Jeg kan godt lide, når vores teammates nærmest bare går ud for at spørge sig selv igen. Ja. Ja. Hvor mange diamanter mangler du? Jeg har. Okay, fint. Okay, men vores teammate kæmper nu mod gul, så kan, du ved, genopleve stadigvæk. Teammate, are you stupid? Nej, det er blå, han kæmper imod. Blå kan dræbes. Okay, så vores teammate og blå overlevede. Skud foran ham. Yeah, I'm trying. Det var ikke foran ham, det der. Du var bagved ham. Så nu er vi de eneste to tilbage på rød. Awesome. Høvdingsmuse og campingshowet. Ja, fordi nu camper vi. Så er vi kommet herud for at campe. Yeah. Ja. Det var der ikke så meget andet at sige til. Jeg vil bare de andre kæmpe mod. Gul altså, who cares. Så ja, jeg tænker, for nu skal vi nok bare bruge diamanten på at opgradere vores diamantgenerator. Ja, helt klart. Så vi kan få diamanter ind, så vi kan få en masse fucking size. Vi skal nok bruge 25 af dem, men... In fact, jeg har sådan noget i mine diamanter her. Jeg holder jer øje med buen. No, evil guy, don't come over here! Du holder øje, det er en god idé. Ja, der er ikke guy over her. Så er jeg for at opgradere ting. Er der jeg en... står bare her og slår ud i luften for at lade, som om jeg er stærk. Når han så er kommet ud på broen, hvor jeg kan ramme ham over, så... Det var jeg. No, evil guy, fuck off! No, you're so strong, evil guy! No! No, wait, not shoot at him now, because... I'm not doing that! Like I'm scaring safe. Him! Oh god, der er slag! He's dead now. Oh, but he's dead. I got scared. Men hvilket hold var han på? What do you think? Det er cool. Ja. Yeah. But hey, I mean, it still counts as a kill. Ja, ja. Og jeg kan godt lide, at nu er jeg fandme røget over i den skide engelske der. Ja, det... Oopsie daisy. Den er svær at undlade på grund af det. Det er det, vi plejer at tale. Det var fordi, vi fucking er det. Ja, vi er. Nom. Hvis du har brug for mad, så bare hed den okay. Så må du gå med sammen de her dag. Det går fint, jeg render også rundt og opgraderer vores jern, på grund af, det er sjovt at få det op i så højt level, hvor det bare sådan eksploderer jern ud af hele tiden. Har du opgraderet den til? Ja, nu er vores diamantgenerator i højeste level. Så. Right, hvad med guld? Den mangler stadig et level, men det koster 25 diamanter, så. No evil guy, stay away! Så vi får... Lige nu så får vi et stykke jern for hver 0,5 sekund. Så det er 2 stykker jern i sekund. I don't wanna scare you, but there is an evil guy. And he's looking for then him. You just shoot at him, it's not that. Holy shit, I thought he was coming for us for that second. He wasn't.
Så for holder nu vores bro bare roligt. Du står bare og laver din fucking kagehave. Nå, hvor er guldgeneratoren? Er den her? Ja, den er ved... Upgraded. Godt. Jeg ved ikke, har vi brug for mere kage? Nej. Skal vi ikke bare dekorere hele vores ø med kage? Jeg har så meget hjerneægget, hvad jeg skal bruge det til. Oh my god, look at that stuff going on over there. I hit him! Oh, did he die? I killed the green guy. Det gjorde han. Kan du se over de der pillars derovre? Ja. Jeg ramte ham der stod over på en af de der. Holy shit. Okay, jeg gør det igen. Hvis du kan, så skulle du helt klart tilmelde dig det team, der hedder... Hvad er det så? Fucking Farseklan. Farse? Ja, Farse. Den burde du helt klart tilmelde dig. Sørg nu for, at du også har pile nu. Jamen, jeg skal ikke nok købe en pile nu, faktisk. Det er faktisk godt, du sagde det. Nu når jeg har brugt alt mit jern her, så gider jeg ikke købe flere kager. Oh my god, that's like a blue guy and us left. And you know, then all of, you know, yellow. Yeah, because yellow cannot be killed for some reason. They're just fucking handsome right now. Yeah. Oh no. Har du så, kunne du ikke også sørge for at du sådan skabte noget våben og sådan noget? Jo, jeg er i gang. Holy shit, is that an evil? Oh! Is that an evil duer? Ja, det er her! And they're both dead. Oh, nice. Var det you gul, begge to? Yep. Good. Eller, not good, but... I don't know why the other one didn't die. That scares me a little. Okay, så nu får vi fire stykker i... Oh my god, han er dernede! Oh shit. So he's still alive? Hvad gør vi med ham? Nothing at the moment, because I can't hit him. Because there's shit in the... Oh! Hvordan fungerer TNT egentlig? Fordi jeg ved, man kan købe det, men man kan ikke købe en flint and steel. So. I think you just placed. Oh! What does it cost? I don't know. No, but that guy's dead now. Jeg tænker, du skal nok have dig et diamant svært snart, Musa. Ja, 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 jeg ved det godt. Jeg er i gang med at samle diamanter sammen. Well, I just got you 12, so... Jamen, jeg har 16, så... Nå, men jeg skal den der på jorden. Tak. My god, are you guys coming again? Do you really want more? De vil bare gerne fucking rig os. Oh, he has a bow and he's dead. Okay. Det er selvfølgelig gul igen, ikke? Ja. Yeah. Det... Jeg ved ikke, hvor fanden ham crotmate, han gemmer sig. Altså, hvor mange er de lige på gule hold? De er tre. Okay. Ja, yeah. Så de har vist mistet en. Han må da være eller noget. Når du købte dig diamantsvær, så bruger du bare resten af diamanterne på at købe dig jernarmer. Se dem derovre, Christian. De bygger direkte over til os. No! No! Det må være gul. Ja. Yeah. Det er det også, det er gul derovre. I shot him, don't worry. He would be scared. No. So now we reach the point where you just start, you know, quickly buying. Ja, yeah, okay. Det tror jeg også, jeg vil gøre. Gider ikke rende rundt og... opgradere generatorer mere, selvom jeg snart har dem alle sammen fuldt opgraderet. Jeg tror, at de er fuldt opgraderet alle sammen. Nej, de er ikke fuldt opgraderet endnu.
one af de her okay, ud, du kan... Okay, then I'm just gonna change my question. Does it matter? Nej, men det er sejt, man får 4 stykker jern i sekundet. Yay, jern! Ja, så meget jern, du kan bruge. Ja, jeg kan bruge det på altså. Kager. Jeg er nødt til at smide det. Jeg kan også smide det ud over kanten, fordi... Så bare, bare æd gulvet, hvis du... Hey, jeg kan godt lide det der med, at du ikke har købt dig noget armor. Det er sådan... Ja, jeg har ikke købt noget endnu. Har du et svær? Ja. Nej. Jo, ja, det har jeg. Jeg har et... Er det diamant? Sten. Nej, sten. Oh my god, du har så mange diamanter på dig. Ja, jeg har sådan 60. Det er ingen survival let's play for helvede. Nej, I know. Jeg skal bare bruge 50 stykker guld til. Så er jeg færdig med at opgradere alle ting, og så går vi ud og smadrer folk. Eller i hvert fald guld, for de skal i hvert fald smadre os lidt. Så vi kan jo nærmest bare lade guld bygge en vej for os. Eller, ved du hvad, når de engang er i gang med at bygge den her vej, så løber vi fandme bare over den anden bog. Sådan, så har jeg over 64 diamanter, så må det være nok. Det er mere end nok til at få. Okay, så er alle vores generatorer fuldt opgraderet. Yay! Alright, let's buy some stuff here. Alright! Jeg tror ikke, jeg kan blive mere... Tog du diamanterne? Ja, yeah, I did. Okay, fordi vi skulle have nogle guldæbler. Ja. Yeah. Oh, you took my bow. I like that. Ja, gule. Nu skal vi over smadre jer! De andre, de render vel rundt op på den der statue der. De andre, der er kun gul, og så også, og så lige en enkelt blå. Jamen, han er vel op på den der statue. Det er godt. Hvis han er, så har jeg sgu egentlig meget respekt for det. Jeg kan slå med skjoldet også, det vidste jeg ikke. Var du dygtig? Smukke gift for you. Er det de OP? Nope. De koster diamant. De koster diamant for helvede. Jamen har vi ikke diamanter? Jo, men vi har, de koster altså en hel del. De koster sådan 32 for okay. En. Så get some diamonds. Vi skal nok også lige bruge en pickaxe forresten. Det var nok også en god idé. Det koster den bedste, man. Den bedste form for pickaxe. Nå, der er nogen at skyde efter. TNT koster 10 stykker guld, men hvordan virker det? Du putter det på jorden, og så bang. Så springer det bare automatisk. Ja. Er du sikker? Har du testet det? Nej. Jamen, så tester jeg det. Så jeg går om bagved, og så prøver jeg at putte en ned et eller andet sted. Ja, okay, det er sådan, det virker. Boom. Er vi ved at være klar? Det tror jeg. Alright then. If you are ready, hvis du er klar. Ja, jeg tror jeg er klar nu. Hvor går vi hen? Hvad gør vi? Over mit. Har du noget til at bygge med overhovedet? Ja, jeg har. Masser? Ja, ja. Godt. Nej, jeg har 4. Det var kraftigt ikke meget. Dem skal du så ikke bruge der, fordi vi skal tilbage. Tilbage! Vi skal kunne købe noget. I så ikke noget gul. Vi skal have købt nogle building blocks. Jeg kunne godt lide den del, at vi købte building blocks. Hvorfor kan man købe en hay? Okay, you know what? Fuck it. Jeg køber hay. Nej, det gør jeg ikke, for dem kan jeg kun købe en af.
præcis. Go away, gul. Or you will get in trouble. Bare ed noget guldet, inden vi går fra. Måske skulle jeg faktisk også få mig en bue. Bare sådan. Minimum. Bare sådan, så jeg har en. Sådan, så jeg også skal skyde lidt. Jeg vil ikke skræmme dig, smusser, men... Åh! Oh. Men de kommer? Nej, men de ved, hvad vi har planlagt. De vender okay, bare på, de kan godt se, at vi buffer op nu, eller hvad? Nej, de ved... Operation Skywars style er i gang. De der spectral arrows, virker de også, når de er døde? Fordi... Hvad sker der? Gik dog i chatten. How? Det var noget sjovt. Ja. Jesus Christ, den der fucking Dark Magician statue. Holy shit. Den er sej, ikke? Ja, jeg så lige ansigtet. Man kan ikke stå på kager. Og du ved, crouche. Nå. Okay. Det vidste jeg ikke. Der gik gul i selvmord. Ja, men det er jo lige meget. Ja, men det er fordi, han har efterladt sine ting her, så det er derfor. Det er det, der var planen. De har planlagt at lave noget, der hedder Operation Skywar. Hvor jeg bare vil sådan bygge, som de gør i Skywars. Okay, så... Ja, du har bedre stof, end han har, så hvis du kan komme over... And not die. Han kommer. Gør dig klar. Run, bitch, run! Vent op og slå ham! Jeg kan godt lide den del, at du står stille. What? Hvorfor hjælper det her skjold ikke? Det er mod pil for helvede. Oh my god, I'm so close to dying! Shoot that asshole if he tries anything. Sådan, mand. Go. Det gule allesammen, jeg kan ikke rigtig gøre noget. Go, I don't care. Hvem er det derovre, der er helt derovre på den anden side af mappen? I don't care. Det er vel også en gul. Det tror jeg ikke. Tip, pro tip, byg. Oh shoot. Det du ramte ham, men hvis jeg var dig, så ville jeg så bare se at komme videre, for hvis du bliver fanget ved den der bro der, så... Jamen så... herover der har jeg ikke rigtig nogen chance for at overleve. Fordi de har altså ikke rigtig nogen af dem, der har armor, bortset lige fra én guy. Det er blåmanden! Hvem? Han er på deres ø, og han fucker dem op! Smussy, du skal stadig over til gul nu. Go! Ja, jeg er på vej! Ah! Nå, han døde så godt nok, men skyt dig nu for helvede. De har ikke noget som helst. De har slet ikke noget? Nej, du skal bare også smadre deres æg. Hvor er det henne? Der, bag dig. Kom nu! Yes! Nu skal du bare dræbe dem afsted. Op til deres diamantgenerator, så de kan få ting. Det kan du kraftedeme ikke mene! Der er en fyr bag dig, han har en diamantøkse. Bag dig! Smusse? Oh my god, smusse lækker! Smusse, please, lad være! Ikke nu! Af alle tidspunkter! Musse? Ja? Okay, sådan der. Du laggede lige et øjeblik. Oh my god, jeg rækker bare dem her. Hvor er han henne? I don't know. Hvor er de? Du bliver nødt til at finde dem, mand. Teleport to player.
Jamen, jeg kan ikke... Nå, men jeg kan ikke teleporte til planer en eller anden grund. Derom, derom! Nej, nedenunder dig, nedenunder dig! Nedenunder mig? Oh my god! Okay, jeg rækker det bare, mand! Åh, det her, det føles godt! Nå, mig er bare... Jeg har ingen anelse om, hvor fanden det sidste er. Hvor er den henne? I don't know. Vent, jeg så noget der. Er det et navn? Nå, en eller anden god kan jeg ikke... Teleport. Så sætter jeg lige mit mærke her i hvert fald. Nå, en eller anden god kan jeg ikke... Skal jeg bare ud og finde ham, den sidste noob? Han er på din ø! Han er over på min ø? Ja, ja. Very, very nice. Og han har ikke noget som helst. Nice. Afsted? Ja, jeg er på vej. Hvordan kom han derover så hurtigt? Han løber som en lille bitch. Nå, har han et, en pil? Bu? Eller noget? Ikke så vidt jeg kan se. Ja, cool. Smuts, jeg ved ikke, hvordan du snød på den måde og vandt. Jeg smadrede bare lige helt... Er det en bute der? Nej, det er, det er træsvær. Jeg har lige smadret hele gul. Harbu! Ah! Ved du hvad? Nej. Smuts, du vandt. Du vandt det her. Nej, jeg gjorde ikke. Han var sgu bedre, end jeg var. Nej, han vandt, men det var da en hyggelig spil, så vi ses næste gang. Ja, det var egentlig meget fedt.